Er det pigerne, det der? Her ser vi Raft Team Denmark Ladies på vej ned igennem port 1. Der er desværre et lille touch på port 1. Lilian er ude og holde et bræktag her, der skal gives noget power. Vi ser, at de kommer godt ind i port 2 og er på vej op igennem port 2 her. Nu bliver det lidt svært at følge med i løbet, men formentlig får de trukket den pænt op igennem. Der er clean, ingen touch på port 2, ingen touch på port 2. De er på vej op til traversen over til port 3, så der er god power, de kommer godt højt op i den, og så traverserer de over imod port 3. Og der bliver givet god power fra venstre side, og Lilian holder et bræktag, så at de smutter ind i eddien. Det kommer lidt dybt ned i eddien her. Men der i traversen, kan man sige, ikke? Det gør de, ja, det starter de med, og de kommer lidt dybt ind i eddien her, resulterer det så i. Og det betyder også, at venstre side af sidder har ikke så meget vand at padle i, men den bliver holdt godt af Lilian her, tror jeg det er. Ja, det er det også. Som går ind og ligger en god vinkel op igennem træeren, hvor der heller ikke bliver lavet touch på. Det bliver det spændende at se, hvordan de klarer den ned igennem 4'eren. De kører den godt ud igennem til 4'eren, og der bliver padlet godt fremad. Så skal rotationen sættes i gang nu. Der skal bakkes, og jeg tror desværre, at de må ryge ud. Der skal den måske kaldes ud i eddien igen, men de prøver simpelthen at gå efter 6'eren. Den kører med et touch på. Den kommer højere rundt, og det er simpelthen Ida her. Det er Ida, der sidder og råber. Og så har vi god rotation på vej ind i 7'eren. Pas på ikke at komme for tidligt ind. Bak! Fremad! Og tøserne er godt på vej op igennem 7'eren her. Det er det danske herrehold ikke formået at gøre. Og vi skal se dem komme godt ud i hovedstrømmen igen her. Og det ser ud til, at de kommer rimelig ud i hovedstrømmen igen. Ligger lidt og fedter rundt på Eddie Fins. Vi ser, om vi kan komme ned og se de sidste porte her. Der bliver det så en lille løbetur ned imod den sidste del af banen. Jeppe, har du umiddelbart noget at sige indtil videre? Det var godt kørt af pigerne. De synes, de viser gode takter. For taget flotte porte. Og sat hinanden godt op til de forskellige porte. Så spændende at se, om de kan runde den ordentligt af. Det håber vi. Nu står vi så her og kigger på den sidste del af banen på vej op igennem port 9. Og de kommer godt, der har været et lille touch på port 9, kan vi se. Men de har kommet godt igennem, og det giver god power op igennem. Rotationen er sat i gang. Og så skal der altså power over på 11'eren. Jeg tror desværre ikke, de når at komme igennem 11'eren. Det gør de heller ikke. Det bliver spændende at se, hvordan det ser ud ned i 12'eren. Her er vi altså videre ned imod port 12. De glider lidt langt ned i strømmen. Det der umiddelbart sker her, er, at de danske raftingpiger er... Danmark! Og det er altså de danske raftingpiger her, der er endt dybt ned i en eddy, der minder om Julsø. Vandet står helt stille herinde, og det bliver spændende at se. Og så vil vi gerne have dem ind i port nummer 13 her. Vi ser, at de kommer rigtig dybt ned igen, og der skal altså arbejdes for den her. Der skal lægges kræfter i. Der blev misset mange porte i første run desværre, så det kan godt betale sig at lægge nogle kræfter i og komme op til 13'eren her. Der skal lægges rigtig mange kræfter i, og den skal altså have fuld power på. Her ser vi så, at finnerne kommer ned og måske kan lave noget ballade på danskernes løb. Finnerne er på vej over i port nummer 13. De er ikke så super skarpe til tal i Finland, selvom man siger, at de har verdens bedste skolesystem. Lidt mærkeligt. Nu ser vi så de danske raftingpiger på vej ned igennem port 14. Der skal gives fuld power på her. Og der bliver lige vinket til finnerne ind mod finishline.
har givet knuckles hele vejen. Touch. Lille touch på 14'eren. Lille touch. Det er, jeg tror det er Louise, eller nej, det er Pia, der er ude og nærmest lave en schnutty. Hun hætter lige. Hun er ude og lave et godt headbang på 14'eren, men jeg tror kun de får 5 sekunder straf på den her. Finnerne skubber godt af der. Vi ser finnerne er stadig i gang her med deres run. De kommer også lidt dybt ned i 13'eren her. Men det var altså danskernes løb her på anden dag ned til EM i Banja Luka. Så fik I se det. EM. Ja.